Nu kommer megasuccesen Dirty Dancing The Musical tilbage til Danmark i september 2020. Musicalen kommer i en ny, opdateret luksusversion med et stort stjernekast, anført af Silas Holst, Mathilde Nordholt og Karina Frimos. Musicalversionen af den ikoniske kærlighedshistorie om den unge pige Baby og danseinstruktøren Johnny Castle blev i 2015 en af de største publikumssucceser nogensinde i Danmark. På rekordtid måtte musicalen melde alt udsolgt, og mange gik forgæves. Nu er det store show tilbage for fuld styrke, bare endnu flottere og med landets allerbedste dansere, sangere og skuespillere på scenen. Så hvis man er til Dirty Dancing i luksusklassen, så kan man godt begynde at glæde sig. Dirty Dancing har premiere 10. september 2020 i Scandic Falconer og 23. oktober i Musikhuset Aarhus.